er Danmarks største apotekerkæde. Lige meget hvor du befinder dig i landet, er der et A-apotek i nærheden. Således også i Viby ved Aarhus, hvor On The Spot AS har stået for belysningen. Oplevelsen er et lyst og venligt apotek, hvor der samtidig er lagt stor vægt på at skabe energibesparelse, et godt indeklima med en fin og behagelig belysning uden for meget varme, uden flimmer og blænding, og med en god farvegengivelse af detaljer i rummet. LED-armatur med lavt energiforbrug og en lang levetid er en del af løsningen. On The Spot AS har desuden anvendt Lean Downlight til indbygning i loft, både i salgsområde og receptur. Den dekorative nottependel med mundblæst opalhvide glasskærme giver et harmonisk og behageligt lys i skrankeområdet. Endelig er vinduerne belyst med Lean Spots på strømskinner for at skabe mulighed for varierende udstillinger. Belysningskonceptet understreger apotekets målsætning om at fortælle, hvad der kan gøres for at styrke vores generelle sundhed.